Jo, alle sammen, der er hun her, og i dag så vil jeg gerne lave den her opfølgningsvideo, fordi jeg lavede den her video, som var over 21 minutter lang, så jeg lavede sådan lidt i beskrivelsen omkring, hvad det kommer til at handle om. Men så var det, at jeg lavede den her den 21. maj, den her. Og så var det, at Robin Kaja lavede en den 4. juli, ikke fordi det har noget at sige, men det var bare mere, at jeg lagde mærke til, at han lavede den her video, og jeg lavede den før, og så var det, at Brian from Danmark har lavet en responsvideo til det her. Så på en måde er min også en responsvideo til det, I don't know. Men uanset hvad, så vil jeg prøve at opsummere alt det her, det som jeg snakkede om, i lidt bedre, korte bemærkninger. Fordi det som Robin Kaja og Brian from Danmark snakker om, det er basically det som jeg snakker om i min 21 minutter video. Måske lidt mere fra en anden synspunkt af. Men det er de fire ting her, jeg gerne vil snakke omkring. Fordi YouTube før i tiden, det var den her type video, hvor folk fandt hinanden, de kollaborerede, vi lavede sjove videoer, vi fandt hinanden, vi delte videoerne til hinanden osv. Og de havde lyst til at skabe videoer til hinanden. Der var ikke så mange penge involveret i det. Det er det første punkt. Og så var det, at der skete de her udviklinger på YouTube, udover at det er opkøbt af Google, som fjerner alle de her gode måder at snakke med hinanden på og skabe community på. Det findes der ikke så meget mere, f.eks. videorespons. Derudover så er det også ændret i designet, vi også er irriterende, fordi det fucker alt op. Så det er bare generelt, det min frustration var, at YouTube ikke er blevet lavet til at gøre det godt for sin community, som er mit tredje punkt. Så der er ingen mulighed for at finde nye YouTubere. Og det er så, hvad jeg tænker på, at tænker over igennem hele det her 21 minutter lange video. Fordi det har virkelig haft en dårlig indflydelse på min YouTube-kanal og alle de her ting, der er sket. Så derfor så er det bare det. Og jeg laver ikke så mange videoer mere, fordi jeg ikke synes, det er sjovt mere. På grund af det, YouTube har gjort, hvilket er fair nok, I guess. Men de her to videoer, som Robin Kaja og Brian from Danmark lavede, det førte mig til den her video, som jeg lavede for en lang tid siden. Altså den er lavet for det 2012. Og det mest interessante her, det er, at den har ikke fået så mange gode respons ud fra det, fordi folk misforstod videoen. Det er også fair nok, fordi det kan godt være, at folk ikke forstår, hvad jeg siger. Men forhåbentlig forstår folk nu, hvad jeg mener med min originale video og med den her video, fordi netop det her med, jeg vidste, det her ville ske. Jeg vidste, at folk, de ville følge hinanden, som får en flok. Og det er det, der reflekterede til den her trending tab her. Eller hot lige nu tab. Det er, hvad der reflekterede til det. Fordi folk følger hinanden i en flok nu, fordi de laver kun det, der er i hot lige nu tabet. Og det giver god mening, fordi det er jo det, der giver watch times, det der giver seere, og det der fik mig indse alle de her ting her, det er faktisk den her YouTube kanal, som hedder YouTube Academy her, man kan se her. Han snakker om, i den her video specifikt, prøv at søge efter den er genial, alle de videoer, jeg har lavet op til nu, omkring hvordan man bliver populær på YouTube, det er det, som ham her, han forklarer virkelig godt. Han forklarer netop omkring, at man skal lave det indhold, som der er på hot lige nu tabet. Og det er så basically det, og der er rigtig mange andre ting. Der er rigtig mange andre ting. Han snakker om det der med, at det der er vigtigst, nu skal vi se, om jeg kan finde den del af videoen, fordi han snakker meget omkring det med seertid. Seertiden og visningstiden, det er sindssygt vigtigt. Gennemsnitlig afspillingsvarighed. Og det gør det der. Det gør netop, at YouTube, de promoverer dine videoer, de siger, hey, du laver dine videoer på den måde, sådan at folk ser dine videoer hele tiden. Det vil vi gerne fremme med noget mere, så kommer du aldrig op i hot lige nu. Eller de laver sådan noget som for eksempel, de linker til for eksempel playlister. Og det gør, at når man klikker på playlisten, det kører en uendelig loop, hvilket giver den her afspillingsvarighed til at være større, og den her, afspillingssession, som han kalder det, det bliver større og større, hvilket gør, at det netop bliver bedre og mere interessant at se dine videoer. Og det er det, der er hans generelle tips. Den her geniale video, den er ikke så lang faktisk. Så det var det.
Det er lige det, jeg vil snakke omkring, og jeg håber, at min opfølgningsvideo her, den giver meget mere mening nu, og hvorfor, at jeg ikke er så meget på det her lige nu. Men igen, hvis I gerne vil vide, hvordan man bliver populær på YouTube, så gør det her. Det er genialt. Så, yes, jeg tror, det var det. Igen, jeg har nogle andre ting, som jeg vil snakke omkring i en anden video, men det er bare det. Så tak igen for at I har set med, og vi ses til næste gang. Peace!